Dag, min ven. Joachim, hvad skal jeg bruge den til? Det skal jeg jo vise dig, min ven. Det du har her, det er en helt meget fin israelertrompet. Det er en svensk produceret israelertrompet. Lyd i ugabukker. Sprog jeg ikke forstår. Det er på engelsk her. Og du kan få jer fil med at købe. Så vil du gøre sådan her. Først er det. Og så. 2.000 kroner. Nej. Jo. Ja, du kan få den for det, du min ven. Ej, jeg kan.